Royal Unibrew havde store ambitioner på det hurtigt voksende danske cidermarked. De ville være en seriøs udfordrer til markedslederen Somersby. Royal Unibrew Cider skulle være det nye, spændende alternativ til de brands, der allerede fandtes på markedet. Et naturligt valg for unge, som dyrker fristelserne og følger deres nysgerrighed. Med Somersby sad Carlsberg tungt på området med 86% af totalmarkedet. Og den position havde de brugt 2 år og mange millioner kroner på at fasttømre hos forbrugerne såvel som forhandlerne. Hvis en ny cider skulle have en chance i kategorien, måtte vi gå til det på en anderledes måde. Bureauet var med helt fra start, hvor vi stod for positionering, navngivning og ikke mindst design til produktet. Det gav os en unik mulighed for at bruge flasken som medie og bygge historien ind i produktet fra starten. Den fik navnet Tempt Cider, for neden under den søde, uskyldige overflade var der fyldt med fristelser, og forbrugeren kunne gå på opdagelse i produktet. Og for at skabe endnu mere nysgerrighed, omdøbte vi Royal Unibrew til The Curious Company. Til at starte med involverede vi trendsetterne, der blev brugt som igangsættere for resten af Danmark. Vi sendte Tempt-flasker ud til de mest trendsættende miljøer, magasiner og bloggere, med invitationer til hemmelige maskeradefester rundt om i landet og til modeugen i København. Posable, bendable, imposable. Til festerne blev der opsat confession booths, hvor folk kunne tage maske på og fortælle en hemmelighed. I cheated on my final economics exam so I could get a better grade for school. There are holes in what we do. We both have relationships, but we have an affair with each other, and nobody knows about it. So we're cheating. Hemmelighederne røg direkte ind på temptcider.com og Facebook, hvor brugerne diskuterede dem. Festerne fik ekstremt god omtale i relevante magasiner og blogs og via redaktionelle samarbejder, og dermed fik vi skabt en positiv stemning omkring Tempt Cider. Resten af Danmark følte sig fristet og ville også prøve den. Så var det tid til at få Tempt Cider samlet på barer, natklubber og i detailhandlen for at sikre, at den almindelige dansker fik prøvet produktet. På bagsiden af etiketten havde vi gemt budskabet I have a secret, temptcider.com. Folk strømmede ind på hjemmesiden, hvor de kunne opleve trendsetternes festhemmeligheder, og her kunne man også selv iføre sig maske og opleve sine egne hemmeligheder. Et nyt ciderunivers var kommet til verden. Hemmelighederne kunne anvendes direkte i markedsføringen. Vi brugte de maskeklædte mennesker i webbannere, og de konkrete hemmeligheder blev anvendt til at skabe reklamespots og annoncer. Her opfordrede vi de unge til at dele endnu flere hemmeligheder på temptcider.com. It's just something I do every time I meet inspiring people. You should see my collection. Be tempted. Give in to the new refreshing Tempt Cider. See our secrets at temptcider.com. Og resultatet taler for sig selv. 10.000 mennesker festede med Tempt Cider. Der var 136.000 sidevisninger og over 50.000 unikke besøgende på temptcider.com. Det er 400% mere end normalen for kampagnesites. På mindre end 6 måneder opnåede Tempt Cider en markedsandel på omkring 21%, hvilket gjorde Tempt Cider til det hurtigst voksende brand i ciderkategorien. Og i samme periode faldt Somersbys markedsandel fra 86 til 37%. Tempt Cider har lynhurtigt etableret sig som en seriøs udfordrer til Somersby, og lanceringen af Tempt Cider er Royal Unibrews mest succesfulde produktlancering nogensinde.